synes, det var en rigtig god fodboldkamp, og to hold, der gik ud på banen for at gå efter de tre point. Og det blev en underholdende fodboldkamp, men med desværre forkert resultat, ja. Hvorfor taber I 3-2? Jamen, jeg synes, vi var... Jamen, rent defensivt havde vi problemer med at håndtere Silkeborgs offensivt. Nogle af de der direkte dueller, der havde vi problemer. Hvor Silkeborg, de var lidt hurtigere i deres offensiv, end vores defensiv var i tanke og handling. I nogle faser af spillet, og derfor volder de os nogle problemer. Og laver nogle flotte mål. Men det er også en kamp, der står og vipper i en periode, hvor der er udgjort, hvor vi har nogle muligheder, og det er jo i sådan nogle kampe der, når de er så tætte, og de er så intensive, som den er, at jamen, det er der, man skal slå til, for at få de der marginaler tippet over til ens fordel. Vi har aftalt, at vi skulle blæse dem om kul, og så skete det omvendt, at de blæste også om kul. Vi havde ikke styr på mellemrummet, og så faldt vi for sent i bagkæden, og det var også det, vi blev straffet på 1-0-mål, at vi var uopmærksomme et kort øjeblik. Der var rigtig mange ting at forholde sig til i forhold til nogle af de andre kampe. Og de kan jo score flere mål der i starten. Men så synes jeg, vi kommer tilbage. Og da der står 1-1 i anden halvleg, der føler jeg faktisk, at vi har teten. Så laver de et flot mål, og så glipper vi en markering på dødebold. Det må heller ikke ske. Så er det opbakke. Netop de mål, som Silkeborg får, de kommer lidt på nogle personlige fejl. Hvordan oplever I det inde på banen, og sådan nogle ting, de sker? Vi er nødt til at spille videre, altså vi kan ikke kaste håndklædet, fordi at der er nogen, der laver en personlig fejl. Det er sådan noget, der sker i fodbold en gang, men det er dybt udtalt nogle gange, kan man sige, det er én mand, der... Men altså, det kan man jo ikke, når vi er et hold. Altså, i dag var det mig, der ikke så for godt ud på den første, og andre, der ikke så godt ud på de andre. Altså, vi er nødt til at spille videre. Vi skal være utrolig glade for, at Heinze, han står godt. Fordi vi skulle have været bagud med en 3-4 mål efter 20 minutter. Overrasker det, at de kommer med det pres? Nej, det gør det ikke. Det overrasker mig, at vi ikke gør det. Fordi det havde vi snakket om, at det var os, der skulle ud og være aggressiv og virkelig presse dem og sige, at det her det er vores hjemmebane, og vi skal ud og lægge et kæmpe pres på dem. Men det blev desværre med omvendt foretegn. Men vi får det heldigvis reddet af, og får også ganske heldigt annulleret et mål, der på ingen måde var... hverken offside eller noget som helst, så det er et mirakel, at vi kommer til pausen med 1-1, og i pausen snakker vi om, at vi skal ud og finde de rum, som vi vidste, der var mellem deres midtbane og forsvar, og så være lidt mere aggressive op på deres halvdel af banen, og være lidt mere koldblodige, når vi kommer op i nærheden af deres felt, men det holdt ikke rigtig vand. Målet det er Superliga. I øjeblikket så er der 5 point op til Silkeborg og 6 point op til Hobro, som I møder på torsdag. Det begynder at se svært ud. Jamen det er der ingen tvivl om, at vi har bragt os selv i en vanskelig situation, men der er heller ingen tvivl om, at sådan som rækken den er i øjeblikket, jamen der er der ikke rigtig nogen, der finder deres stabilitet. Og det kan så være vores held, forstået på den måde, at hvis vi skal gøre os forhåbning om at indfri vores målsætning, jamen så skal vi finde den stabilitet de sidste kampe. Fordi man ser også i dag, Hobro de går og taber 3-0 over i AB. Så der er nogle ting, der er muligt, men det drejer sig fuldstændig om os selv. Fordi hvis vi ikke finder den steam, jamen så er det fuldstændig ligegyldigt med de andre ting. Jo. Hvad med dig selv, Johnny? Kritikken den vil jo havle ned over det hold, som taber igen og er så langt fra toppen. Og kritikken den rammer som oftest træneren, og de beder om at gå. Hvordan forholder du dig til den kritik? Jamen, det er en del af det her job. Altså, jeg har en aftale ind til sommer, og den vil jeg 100% opfylde alt det, jeg kan. Altså, jeg tror også, dem, der kender mig, der har været arbejdet sammen med mig mange år i Horsen, de ved, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for, at det her skal lykkes. Og det vil jeg fortsætte med, og jeg har stadigvæk en kæmpe tro på, at det nok skal lykkes. Lad os nu lige holde lidt igen med den oprykningssnak der, og så prøve at koncentrere os om en kamp ad gangen, og så skal vi vinde i Hobro, ja. Nu siger du hold igen med oprykningssnakken. Det er det, vi har snakket om hele tiden. Ja, det er det, vi har snakket om hele sæsonen. Men når vi bliver ved med at spille uafgjort og tabe på hjemmebane og så videre, så rykker man ikke op. Så vi er nødt til at vinde en kamp ad gangen, og det starter i Hobro. Lige nu der skal vi koncentrere os rigtig meget om at være stabile, når vi spiller kampen, og så tage en kamp ad gangen, fordi at de næste kampe, der kommer, altså vi har kun 8 kampe tilbage, og de er sindssygt vigtige alle sammen, og vi har ikke råd til at smide flere point. Altså, det starter op i Hobro på torsdag, og det er en kamp, der skal vindes, fordi hvis vi ikke gør det, så er jeg bange for, at vi ikke rykker op.